store trang for alt sammen, den der. Ja, mand. Ja, mand. Og bare røvstiv, der skulle hjem, mand. Fægtigt, smart, det er meget Det er fedt, mand. Jeg var bare røvstiv, der skulle hjem, mand. Cykler jeg lidt til 4 af. Nej, det gider jeg sgu ikke. Det kan jeg ikke komme op. Jeg vil have den plads. Jeg tror, det vil være væk for mig. Nej, jeg tror, det vil være væk for mig. Du er godt ved, det er jo ikke. Nej, jeg er ikke med før. Hold kan nok drage af, der får mig der til at ske godt til det hjem. Nu får det til godt. Oj. Hey, jeg vidste, du ville komme noget. Hvorfor ikke det? Hvorfor? Hvorfor ikke det? Hvorfor? Fordi mig og Grønland, vi skal først møde scene i morgen, der skal jeg også fri. Det er sådan, at ikke noget fedt fuldt. Det siger du, hvad skal vi bare brage, Ja, det er ikke en skole. Hvor du kører mig i skole, og så efter igen. Ja. Eller ikke? Ja, okay. Det er det. Du kan bare tage dit, jo. Hvis du skal mig en bil. Bare tage dit. Ah. Jeg tror du lige har fået lov til at køre dig i skole og så hente dig igen. Jo. Nej. Og du kan gerne gå ud og lære og køre det. Ud og lære, at det er brug for, jeg bare sige det. Ej, hvor er det klart. Du fik mig lidt med. Jo, jeg kan sgu da. Jeg var ikke lade mig se.